Hvad så alle sammen? Velkommen til den her video. I dag skal vi teste noget mere fyrværkeri. Jeg har noget Blue Power, noget Ørken, 2 forskellige slags salutraketter, bomberør og en hvid C-raket. Jeg tænker, vi tager de 2 salutraketter, og så bomberørene, og så tager vi C-raketten, og så til sidst batterierne. Ja. Vi starter her med første klasse salutraketten med 8,2 gram. Så har vi Firehouse 6, også med 8,2 gram. Så skynder jeg lige at komme lidt væk. Den havde det med at springe på jorden sidste år. Okay, så var ikke så højt, men den springer på jorden. Så er vi nået til bomberørene. Så tager vi det her fyrværkeren anbefaler bomberør med 35 gram krudt. Det blev solgt til 8 kroner hos Firework Brothers Meetup, så det skal vi også lige teste. Meget fint. Så tager vi det afkast bomberør. Det er blevet solgt til en 10'er hos F og Sten, og det er salut med 35 gram. Så tager vi afkast bomberør. Zink 905. Max loaded med 75 gram. Hvid top. Det bliver godt. Så tager vi hvid zink. Yeah! Så har vi til batterierne. Vi starter her med Blue Power 16 nyhed, der har og 185,6 gram krudt. Det glæder jeg mig til, fordi det er en nyhed, og den er formstøbt, så det bliver godt. Så tager vi Blue Power. Rigtig fint. Så kommer vi til slutningen af den her test, som er 30 mm batteri, 460 gram krudt. Det bliver lækker. Ja, så kommer vi til det sidste batteri, som er Ørken. Det var så alt jeg havde for den her video. Smid meget gerne et like, hvis I kunne lide videoen. Og I må også meget gerne subscribe for at se en masse flere tests som den her. Og vi ses bare i næste video.